Yes. Og næste her, der har vi også krydset på toppen. Sådan her. Og så har vi en enkelt blå hernede. Det vi lægger mærke til her, det er, at når vi holder krydset, så det vender på den her måde, så har vi en blå, der peger mod os. Vi kan også have en anden situation, hvor den her blå, den ikke peger mod os, men den er her i stedet for. Der skal man så vende toppen, så den vender sådan her. Nu har vi den blå her på siden mod os, og det er godt, fordi så passer det med, at vi skal holde orienteringen af cuben sådan her. For at løse den her algoritme, den er meget simpel. Så holder man den sådan her, så den her brik kan peger mod en med det blå. Det siger man højre neduret, toppen neduret, højre side moduret, toppen neduret, højre side neduret igen, og så toppen 2 gange neduret, og så højre side neduret. Og så har man løst den. Den her gang, der har vi krydset her, og vi har den blå her nede i hjørnet, som også vender opad. Men den her gang, der har vi ikke den blå farve, der vender mod os her. Der har vi den blå farve, der vender til siden. Så når man har cuben, og man holder den sådan her, og den blå, den er her på siden, så skal man rotere cuben sådan her en halv gang. Så vores kryds, det kommer til at vende sådan her. Eller så hele vores blå konfiguration her, den kommer til at vende sådan her. Det man så gør, det er, at man siger højre siden nedad. Vi siger man toppen 2 gange nedad. Højre siden modad. Toppen modad. Højre siden nedad. Toppen modad. Højre siden nedad. Og så er den også løst. Stykke af cuben, så har jeg lige en færdig cube her. Og det er egentlig bare fordi, at vi skal vise en måde at bevæge cuben på, som vi skal bruge senere. Og det er at bevæge midterstykket. Det vil sige, at man holder de her 2 sider fast, og så bevæger man kun det her inde i midten. Så, hvis jeg bevæger det. Det her, det er meduret. Forestil at vi har et ur på den her side, og så siger vi, ligesom hvis det er fra højre siden, vi skal bevæge. Nu er det bare midterstykket, vi bevæger. Så det her er meduret, og det her er meduret. Så du har fået samlet krydset ned i bunden, fået alle hjørnestykkerne på plads, fået alle midterstykkerne på plads her i andet lag, fået krydset frem for oven, og så løst en af de 7 muligheder, så du fik alle de blå her i toppen. Så skulle du gerne ende med et resultat, der ligner det her. Altså ikke lige specifikt med, at de her sider de vender, hvor de ligger på min cube, men at du har 2 lag færdiglavet, og hele toppen med de blå opad. Det næste vi skal lede efter, det er forlygter. Så man drejer cuben rundt, indtil man finder et par. Det var der her. Så skal man have det par om modsat en, så det peger væk fra en. Så gør man følgende. Så siger man højre siden mod uret, mens man vender cuben sådan her, som man siger. Højre siden mod uret, og så vender den der. Så siger man toppen med uret, højre siden mod uret igen. Bunden 2 gange med uret, højre siden med uret. Toppen mod uret, højre siden mod uret. Bunden 2 gange med uret igen. Og så ser vi højre siden 1-2 gange med uret. Godt. Så ser vi, om vi har fået forlygter alle de andre steder. Det har vi. Plus vi har en side, som er helt fyldt op. Det vil sige, at den er gul hele vejen hen. 3 gule ligesom her. Hvis vi nu havde fået 4 sider, hvor der havde været forlygter her, og der også havde været forlygter her, så bruger man bare den algoritme, jeg lige har vist dig en gang til, og så får man et resultat, der matcher det her. Altså med 3 sider, hvor der er forlygter, og en, der er helt fyldt op. Okay, så den side, der er helt fyldt op, den vil vi gerne have om bagved. Så skal vi gøre følgende. Så holder vi cuben sådan her. Det ser vi i fronten 2 gange med uret. Så alt efter hvad forlygterne er her, de hvide, så vil vi gerne have
enten det stykke herude, eller den brik herude til at være hernede. I det her tilfælde, så er det den her side, venstre side. Det siger vi, så drejer vi den ind foran, så altså toppen nedad. Det skal vi bevæge midterstykket herinde, det er den her. Den skal vi bevæge nedad. Så tager vi toppen 2 gange nedad, og så tager vi midterstykket og presser tilbage igen modad. Toppen 1 gang til modad, og så tager vi fronten 2 gange modad. Og sådan færdigt.